Atlas, Atlas 60. 60, 21 and 57. LS, sorry. 138. Sorry. Come on, let's do it.
Anfangen der Diagnose ist jetzt zurück. Zurück sind wir. Nå ja, det er Ja.
Lukket.
16 igen, ja. Ja, super.
dum.
Okay, okay.
Chips. Så holder det med at spise chips om det. For at gå til dig, der kaster det bull også. Det er Toft. Ja, og til sidst er der kun en.
Niels starter. Det er også gæt. Tom. God kamp.
16. 16 scoret. Der. Tak.
93. Kom nu snart. Hallo, en triple. Sådan. Så sidder det midt i, så kommer vi i gang nu.
Det skal ikke have. Det går også godt. Der er du. Det er jo nemt nok. Super tilbage. Der er du.
Rødt. Tæt. Der er nogen.
særlig svært, mand. Kom der ikke i gang, menneske. Jamen, hvad fanden er for noget? God, synes du. Nå, nu skulle der hårdt med fingrene med. Det er stærkt. Ja. Satans lort først. Hold op. Nærmest det sidste, jeg kom faktisk. Det er rigtigt. Hvad fanden skulle 97. Ja, undskyld. Det er, nu står mig fuldstændig. Det er forkert. Nej, jeg var ikke tænkt på det. Åh, shit. Så kan det lige mig. Hansen. Nå, få det ud af ham, tøs. Det er...
fandme ærgerligt, det var en enkelt. Ja, det bliver noget råd, men det gør det altid i sidste sæt for helvede, mand. Tak for tavlen. Ja. For helvede, mand. Og det bliver bare svært. Jeg er ikke på fatter, jeg er også værst. Og jeg regner vildt forkert. Jeg tror, jeg har 20 tilbage. Jeg kan slet ikke forstå det. Jeg skulle også lige fange, hvorfor vi er i netten, og så tænker så er der 94, så rammer jeg 18, så er der 76, så er der 60, og så skal der være 16. Den er godt. What? Den er godt. Meget godt. Hvad kan jeg sige? So bad. Oh, this was just telling them to manage and Change. things. Turn off.
Det var det. Så drejer vi skal lige bordene her. I må også, når I skal i gang med at dreje skiverne, Det kan vi også gøre. og I gør det nu, eller i morgen, eller hvad? Og vi skal skrue dem af, ikke? Nej, I skal i hvert fald lige drejes. vi skal i hvert fald lige løsne, så kan Ja, vi... hvordan I lige skal gøre, jeg ved ikke, hvordan de monterer. Men der er i hvert fald flere af dem, der Men der først kl. 11, de skal spille, ikke? Jo, de kommer og begynder at varme op. Ja, det er jo det, de gør. Så, men det er jo, altså, de bliver også, jeg ved ikke, hvor lang tid det tager, men det styrer bare selv. Nu er det Der er smart. ikke ret tid til det. Nej. Tralalalala. Somebody going to return to Yes. because it's 2 weeks to get back. Yeah. But it's only for today. They have made Yeah. so. Yeah. They need to, maybe the points of the darts are Yes. breaking the Yes. span. Den har vi. Det er sådan, at du kan bruge det over. Ja. Det skal vi. Vi kan ikke komme til. Alle folk går ind foran. Hvilket? Når skal veje? Ja, fordi du kan godt se nogle af dem. Den er ikke smart. Det er kun nogle af dem. Den der er god nok. Den der er også god nok. Men der er nogle af dem, de skal lige dreje. Men jeg ved ikke. Så jeg mener, du løser Efter kamp 2, så skulle de spille. Men det siger, du må sige til formanden, for han ved lige, hvad det er. Men noget
dreje den der. Og så kan du dreje Nej, den rundt. du. Hvorfor? Vi har jo skiftet dem der. Ja. Kan vi ikke bare løfte hjulene om på bagsiden, så kan man dreje skiven Ja. halv om eller ikke? For det viser, hvordan man gør. Den er jo helt slem, den der. For eksempel, der kan man godt komme en ny på, for eksempel. Kommer 20'eren så ikke til at sidde forkert? Ja, men ikke rigtig meget. Du har jo set dem spille lidt i dag, så det er lidt meget. Det var bare Michael, jeg mener Michael, han snakkede om, at efter anden turnering, så skulle alle skiverne Nå, skifte. jamen, det kunne vi godt, men så kan vi bare lige dreje den, Ja. der skal... Fordi den der, den skal også drejes. Den der fejler jo ikke noget, den bliver jo ikke spillet på. Det er bare en varme. Så der er kun 3 skiver, der skal drejes, faktisk. Kan vi gøre det sådan her? Eller hvad? Jeg mener, vi bare skal holde det op. Jeg vil godt stikke under spidsen på... Der er det der spids. Så vi kan få... Så er det bare ringe til, så kan vi vide, om det får vi det Men vi skal lige have et vandskrog, vi lige fast i. Skal jeg lige finde værd? Ja, bare så det lige har den nogenlunde. Lige når vi har den. Jeg aner selvfølgelig ikke, hvor det ender. Men jeg hørte lige, at Unicom, som har aftalt med PDC, Ja. de røger ud nu, så der kommer nye skiver fra efter det næste masterstævn, så er det ikke Unicom-skiver mere. Hvad er det så? Vi har ikke fået at vide, hvem det er. Den strammer med det. Ja, der skal du få skruer ud. Så skruer det. Ja, ja. Så.